fucking Bruno Mars. Så. Oh. Jeg ved, hvis jeg gør det. Nå. Velkommen til... det er måske lidt højt, men det her, det skal være højt, tydeligt, klart. Det her, det er et praktikforløb. Hvis du gerne vil praktik som fotograf. Jeg tager ikke folk i praktik som fotograf, men når Sønneke spørger, så er det sgu lidt svært at sige fisk af med dig. Nå, men det plejer jeg at gøre, på en pæn måde selvfølgelig. Og så ved jeg ikke rigtigt, så synes jeg måske, det er lidt tarvligt alligevel, fordi at alle de der gode ting, man kunne fortælle om fotografiet, de bliver ikke fortalt til nogen som helst. Dem går jeg bare og har for mig selv. Trade secrets? Nå. Men der kommer her 10 lektioner, hvor vi simpelthen i løbet af 10 lektioner skal vi få den her unge mand til at blive en super god fotograf. Det er missionen. I går sendte jeg Emil ud for at tage 100 billeder. Lad os se engang, hvor mange han tog. Han tog det halve. Nå, men der er 2 lektioner i det. For det første, når man har et digitalt kamera, så skyder vi bare. Vi sidder ikke og tænker over, det må godt eller ikke godt eller hvad. Vi tager det bare. Vi tænker ikke alt for meget. Vi tager selvfølgelig nogle billeder. Som vi ved er noget lort. Det har du også lavet. Du har masser af billeder på din computer eller din telefon, som er noget lort. Du har ikke slettet dem. Og det er den øvelse, som Emil får som den første ting, han skal gøre. En professionel fotograf, han kigger, og han gider ikke engang tage sit kamera frem, hvis der ikke er noget at kigge på. Og så siger han så, det der. Og så tager han sit kamera frem. Han har allerede sorteret inde i hovedet, at det der, det er noget lort, og det er noget lort, og det er noget lort. Han går bare ned i naturen i stedet for. Kender de der japanere, der render rundt og fotograferer hele tiden. Og når man kommer hjem og tænker, hold op, de må have taget flere tusind billeder på den her weekendtur. Så bliver det ikke sorteret, så ligger det bare på deres computer som sådan en eller anden slags evigt lager af manglende evne til at fotografere. For hvad går det ud på? Det går ud på at se mig tid og så tage sit kamera frem. Hvordan kommer man derhen? Det gør man ved at slette billeder. Han har taget 46 billeder. Min opgave som follow-up på, at du skulle tage 100 billeder, hvor du kun tog 46. Du skulle tage 100 billeder. Nå, men lazy style. Okay, jeg vil kun se et af dem, og han skal vælge, hvad det skal være for det. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvad det er for et billede, men jeg vil kun se et billede. Fordi det gælder om at kunne smide billeder væk. Og det er rigtig tarveligt, fordi man står og siger, det er da også meget godt, det er da også meget godt, det er da egentlig okay, det der. Så får man slet ikke smidt nogen væk. Og så ender I med at have harddiske fuld med billeder, som er noget lort. Sorry. Så hvis I kan tage jeres harddisk, hvor der er 10.000 billeder, og skære det ned til 100 gode billeder, så er I faktisk allerede lige dermed blevet så meget bedre end fotograf. Nå, hvad betyder en fotograf? Ved du det, Emil? Nej. Okay. Foto, det er lys, graf, tegne med. Hvad er det for noget? Jamen det er faktisk sådan så, at den allerenkleste form for et kamera, det er en sort kasse, hvor der på bagsiden, vi laver, vi tegner lige her i rummet her, en sort kasse. Vi kan forestille, at den er tredimensionel. Ja, den er her. Og så på bagsiden af den her sorte kasse herovre, der laver vi et lysfølsomt, noget der er lysfølsomt. Ja, og i gamle dage, så var det sådan her faktisk, man lavede kameraet. Og så på den anden side af den her kasse, som er fuldstændig mørk, ellers virker det her, så laver vi en prik med nå. Og nu har vi faktisk lavet et kamera, der er gået i gang med at tage et billede. Fordi det er sådan så, igennem det her, holder du lige hullet her, Emil? Du holder lige hullet her. Godt. Der kommer en lysstrålefarne ned her, den rammer derovre, der kommer en anden lysstrålefarne der, den rammer heroppe, og der kommer en lysstrålefarne herovre. Den. Og efterhånden så får vi simpelthen igennem det lille hul, så bliver der dannet et billede herover, som faktisk er på hovedet, fordi det der er heroppe, det rammer hernede, og det der er heroppe. Så derfor så har vi faktisk, at billeder er på hovedet, medmindre de ligesom bliver vendt igennem en linse og ting og sager. Men det hul, det har vi også her. Kan du se et hul, Emil? Ja, det er det hul, vi snakker om. Det er bare blevet en lille smule mere avanceret. Så kan man gøre det stort, så ved jeg ikke, om I kan se, om det blev derinde. Men det blev det. Det her, det er en linse, men selvom at I fotograferer med mobiltelefon, så er der sådan en vis chance for, at jeres kamera har både et lille hul og et stort hul. Det jeg gjorde her, det var faktisk, at jeg lavede mere om på det. Jeg
det her, det er så en zoom-linse, så den kan ydermere, så kan den så gå super tæt på. Nå. Men altså, vi tegner med lys. Det er det, vi gør. Vi tegner med lys. Og Emil har fået den første opgave, og det er også en opgave til alle jer, der gerne vil blive bedre fotograf. Den hedder delete-knappen, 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 delete-knappen. Og hvis I ikke har gættet det, så er det delete-knappen en gang til. Og hvis I ender med at have absolut ingen billeder tilbage, så er det bare super godt også, fordi så er I blevet en bedre fotograf. Giver det mening?